skal være flink. Ja. 1, 2, 3. Hvad så, Jens? På mandag starter vi jo indendørs igen med En Cecil, Jens. Jeg skal få dig til at huske igen. hyggeaften. Og der er nogen, der skal rydde lidt op i lokalet dernede. Ja, der er nogen, der har meldt sig frivilligt, så det er det. Du kommer over. Men er der en bil, der kan samle sig en bil sammen? Så må vi så se. Hvis man har lyst til det. Det er ikke forbudt. Timing okay? Tak for den gang. Vi ses til næste år.